Her i 2024 har vi hævet renten på din pension og giver nu en kontorente på 5,5%. Det er en forøgelse fra de gode 4%, vi gav sidste år. Og når vi er i stand til at øge kontorenten, så skyldes det, at vi har opnået rigtig gode investeringsresultater. I 2023 fik vi et investeringsafkast på 12,8% efter en hektisk slutspurt i årets sidste måneder. Men hvad enten du ser på det på kort sigt eller over en længere årrække, så ligger vores afkast i pensum blandt de bedste i branchen. Gode afkast er som sagt forudsætningen for, at du kan få en god og stabil rente på din pensionsordning. I pensum er din ordning en gennemsnitsrenteordning, og det betyder, at i år med gode investeringsafkast lægger vi lidt til side, så er der noget at stå imod med til år med mindre gode afkast. På den måde får du stabil udvikling i din pension, og det stærke afkast i 2023 skaber grobund for en god udvikling i din pension også i årene fremover. Hvor meget du betaler i omkostninger er også vigtigt for, hvordan din pension udvikler sig. Og i 2023 var omkostningerne igen faldende, hvilket er positivt for din fremtidige pensionsudvikling. Du betaler lige under 1 krone om dagen i administration for din ordning i pensum, og det forventer vi faktisk også at kunne fastholde i det kommende år. Der er også godt nyt om den sundhedsordning, du har som del af din pensionsordning. Her i det nye år har vi forbedret ordningen, så den er endnu nemmere at bruge, hvis der er knas med helbredet. For eksempel hvis du får brug for behandling hos fysioterapeut eller kiropraktor. Eller hvis du bliver ramt af stress, angst eller depression. Benyt dig af den rådgivning og støtte til dit helbred, som din pensionsordning giver dig mulighed for i hverdagen.